Jeg er igen i år ude og gå langdistancevandring. Det har jeg efterhånden gjort i 14, 15, 16 år eller sådan noget nu. Til at begynde med nede i Spanien. Og så har jeg været på Hærvejen en masse år. Jeg har gået i Nordsjælland, og nu går jeg så på Møn. På Caminoen. Vidunderligt. På vej herned i bil. Lige pludselig kommer jeg til at køre bag efter en stor høstmaskine. Og han bredte sig ud og fyldte hele vejen og trak en lang hale af biler efter sig. Det kunne godt have skabt nogle farlige situationer med vrede bilister, der forsøger at overhale. Og sådan. Altså, der var masser af muligheder for, at han lige kunne køre ind. Jeg lagde mærke til, at der var både et busstoppested, og der var også andre steder, hvor han kunne holde ind til siden, lade bilerne passere og så køre videre. Men han kunne kun se vejen foran sig. Og han var så fokuseret på at komme frem og få høstet. Han har sikkert haft travlt, eller var træt, eller der er alle mulige grunde, ikke også? Senere der kunne jeg se, der masser af høstmaskiner, der kørte rundt. Men hvis han ikke har lært på landbrugsskolen, eller har fået videre sin landmand, eller bare har lært almindelig pli og dannelse og hensyntagen, jamen så, hvor skulle han så vide det fra? Så kører han bare, han kan kun lige se foran sig, og lige pludselig så eksploderer alting. Og det er nøjagtigt det samme, der sker i parforhold. Jeg ser det igen og igen. At man er så fokuseret på sin egen ting, og man har ikke lært parforholdets færdselsregler, man vil. Og så lige pludselig går det galt, så eksploderer det hele, og man fatter ikke, hvad det var, der skete. Og man er ikke klar over, at man selv har forårsaget de ubehagelige, der foregår. Fordi man kun har kunne se vejen foran sig, og ikke har kigget i sidespejlet, eller været opmærksom på, at man trækker en hale af 25 biler efter sig og vrede bilister. Så jeg underviser faktisk i parforholds færdselsregler, og hjælper folk med at finde ud af, hvordan kan vi navigere i parforholdet, hvordan kan vi tage hensyn til hinanden, sådan at alle får mest muligt ud af det. Og det er ikke så svært, hvis man bare ved, hvordan. Det er, når man ikke ved det, det er der, det går helt.